En regnfuld torsdag, men yay, hvor er vi glade, fordi på søndag er der Superliga igen, når Brøndby de skal i aktion i Lyngby. Velkommen til denne uges udgave af Halvrummet. Jeg hedder Nanna Møller Carlsen, og du hedder? Kasper Pedersbæk. Og du leverer analyserne til os her i programmet. Yep. Det må man sige. Inden du skal til Dortmund. Det er lige præcis min opvarmning, inden at jeg om et par timer sætter mig i bilen, og så drypper jeg lige så stille ned gennem Tyskland, og så sammen med to kammerater, og så lander vi i Dortmund en gang i morgen formiddag. Og så har vi fredagen i Dortmund til at drikke øl, og også lørdagen. Og så fodbold om eftermiddagen. Så det er lige til at overkomme, ikke? Det er lige til at overkomme, men Kasper, så lad os få optaget det her program, så du kan komme afsted ned til de tyske Weissbier, og hvad der nu ellers måtte være af gode sager dernede. Vi har to partner i Halvrummet, som har gjort det muligt for os, at vi kan optage det her program hver uge, og jeg har fået for meget landskampspause, og i transfervinduerne kalder det vinduesviskeren i stedet for. I dag bliver faktisk sådan lidt en hybrid mellem Halvrummet og vinduesviskeren, men det kommer vi tilbage til. Ene partner på programmet, det er Energihuset Danmark. Energihuset Danmark, det er her, hvor jeg sidder faktisk, hvor jeg tre point har kontor. Og så leverer Energihuset Danmark energimærker, tilstandsrapporter, elinstallationsrapporter, og det gør de sådan set i hele landet. Så hvis du skulle have brug for noget af det, så tjek Energihuset Danmark. Anden partner på programmet, det er Formatbiograf i Ballerup. Og der kan man se film, selvfølgelig, ja, men man kan også se fodbold. Og man kan selvfølgelig se Superliga, man kan se alle Brøndbys udekampe, for eksempel, hvis man ikke har noget for billet til udebaneafsnit, eller hvis man ikke har mulighed for at køre til Jylland, når vi spiller derover. Man kan også se Champions League, man kan se Premier League-kampe, og der er altså ret fede omgivelser at sidde og se en fodboldkamp i. Kæmpe lærred, fed lyd, lækre sæder, som kan ned og lægge popcorn, sodavand, øl, alt hvad hjertet det kan begære. Og lige nu, fordi det er Black Friday i morgen, så kører Formatbiograf et tilbud hen over weekenden fra fredag til søndag, hvor man kan købe enten deres fodbold unlimited gul og blå kort, hvor du kan se Champions League, Premier League og Superliga resten af den her sæson, der er halv pris fredag til søndag, eller du kan købe fodbold unlimited guldkortet, hvor du kan se Champions League og Premier League, og det er der også 50% på, hvis du køber fredag, lørdag eller søndag. Det kan både købes online på formatbio.dk, eller man kan købe det ude i selve biografen i Ballerup. Så der er altså nogle penge at spare der, hvis man gerne vil resten af sæsonen have mulighed for at tage ud i Formatbio og se lidt bold. Kasper, vi har et tæt pakket program i dag, og som jeg fik sagt lige før, så er det her faktisk en lille bitte smule en hybrid mellem Halvrummet og vinduesviskeren, fordi vi skal starte med at se lidt nærmere på Tochi Chukwuani fra Lyngby. Ja, som der jo i går, og så kan man så diskutere, ja, det skal gøre mig klog på kvaliteten af kilden til det. Det kommer fra BT's transferpodcast, og jeg vil sige, lige på den her, så vil jeg ikke være overrasket, hvis der ikke var, om ikke eller andet, et eller andet sted om snakken, i og med, at han jo ret åbenlyst var til samtale Brøndby i sommer, på den ene eller anden måde, især fordi jeg selv rendte ind i mig på parkeringspladsen derude. Så jeg tænker lidt, at det giver mening at tage ham op som emne i den her uges Halvrummet / vinduesviskeren. Vi tager lidt forskud på januar transfervinduet, men så lad os starte med Tochi. Som du siger, der var nogle snakke i sommer, blandt andre med Brøndby, men også andre klubber, også fra udlandet, interesseret i Tochi. Han har valgt indtil videre at blive i Lyngby. Han har kontraktudløb til sommer. Hvorfor er det, du synes, at den her, den godt kunne give mening for Brøndby? Altså jeg vil sige, uden at gå for meget, dybt i forhold til sådan en dybere analyse af ham som spiller, så er det som type, jamen så er det jo, altså siden sommer, der har Brøndby jo taget nogle skridt i, jeg vil faktisk sige, at man har fået defineret sin spillestil og sin måde at gøre og sætte tingene op på. Og det har jo lidt affødt, at man jo et eller andet sted, hvad man
måske troede, man skulle bruge, i, da året gik i gang, altså 2023, altså helt tilbage, da Jesper Sørensen lige var kommet til, og man havde den der 4-3-3, og man skulle have den der Playmaker 6, og det var, man prøvede med Joe Bell, og det var sådan en god kamp nogle gange, og dårligt, og frem og tilbage, og jamen, så ændrede det jo så lidt, og det gjorde det jo sådan hen over foråret med de her, den her 3-5-2, og nu her i efteråret, som ja, altså jeg vil sige, jeg er ikke meget for efterhånden at sætte tal på, for det er jo lidt en hybridstørrelse af en formation, men det er jo gået over til en rolle, hvor at jamen, man har ikke længere brug for den der playmaker sekser, altså i forhold til rekrutteringen lige nu, fordi der har man jo fundet Daniel Vass og smidt ham ind på den plads, hvor han jo gør det, jamen, altså aldeles fremragende. Og det har jo lidt betydet, at kravet til hans makker et eller andet sted har flyttet sig. Nogle har måske, man har, igen, nu skal jeg jo ikke spå om, hvad der er sket i trænerteamets overvejelser, men man kan jo godt have haft den tanke, at man troede, at Daniel Vass skulle være længere fremme i banen og være mere en offensiv playmaker, positioneret offensivt, kan man sige, hvor han jo så, nu siger jeg, endt, uden at skrive negativt, længere tilbage på banen. Og det har jo et eller andet sted gjort, at man har brug for en anden type. Igen, al respekt for Josip Radosevic, men han er jo ikke løsningen på det, som Brøndby har brug for som marker. Altså, Brøndby har brug for en spiller, som kan arbejde fra felt til felt, som har noget fysik stadigvæk, som jamen, både skal kunne sætte sin egen skud op og sine medspillere op, en der skal kunne tage, jamen, altså flytte bolden både ved fødderne, men også simpelthen komme i feltet, altså være en force både offensivt og defensivt. Og det er jo ikke en playmaker, dyb playmaker 6, som man er på jagt efter det, og i den kontekst giver en type som Totti mening, fordi at han netop, altså jeg vil sige, og det er også det, jeg tror også, jeg måske sagde det i sommer, da han var op over, at jeg ser ikke ham som en defensiv midtbanespiller, en 6'er, en playmaker dernede. Han er en box-to-box midtbanespiller, og det er det, jeg synes, han har vist, og det er det, jeg i virkeligheden synes, at Lømby har fået mest ud af ham, især den her sæson. Han har som sagt kontraktudløb til sommer. Hvilke perspektiver vil der altså ligge i en aftale med Totti i forhold til, skal man vente til han har udløb til sommer, eller ser du ham som, vil han være en så vigtig brik på det her Brøndby-hold, at du vil sige okay, køb ham til januar med et halvt år tilbage? Stuart, altså, Carsten V. Hvis den sportslige vurdering er, at det er den, at det er ham, altså nu tager vi udgangspunkt i og siger lige nu, jamen, man har i en sportsledelse besluttet sig for, at det er Totti, der er manden, vi skal gå efter. Jamen, så må jeg nok sige, at hvis man virkelig har det, så er det en, vil jeg foretrække, at man prioriterer at få ham ind i truppen allerede til januar, fordi man vil, altså, det er jo den type, der mangler på Brøndby's hold lige nu. Josip, jamen, han er jo lidt sådan en nød lærer nøgen kvinde at spænde, og så prøver vi ham længere fremme, og ja, det er gået udmærket i nogle kampe, men altså, der har også været nogle helt horrible, og det er en del af årsagen til, at Brøndby trender en lille smule ned på det seneste, det er, at man har haft for mange kampe, hvor han simpelthen ikke producerer noget offensivt, og igen, du kan ikke tage noget frem defensivt, men du har brug for noget, der kommer i offensivt. Og Greve, han har også selvfølgelig været en del skadet, og så ser jeg ham bare ikke som på sigt være den spiller, der for alvor skal være den, altså være, hvad skal man sige, der skal være, der er nogle perspektiver i forhold til det, jeg siger ikke, han skal ud, Men det er ikke ham, jeg ser som den bærende rolle, eller i en bærende rolle ved siden af en Daniel Vass. Og hvis man så har besluttet sig for Totti på midtbanen, og siger, at det er vores type, det er ham, vi skal gå efter, jamen så kan, altså også, så giver det for mig ikke nogen mening, hvis ikke man selvfølgelig inden for fornuftens grænser, men man går efter ham allerede til januar for at få lukket aftalen, og hvis man har en aftale på plads, jamen så kunne jeg heller ikke forestille mig, at man fra Lømby side måske ikke ville sige, altså ja tak, altså man ikke ville sige andet end ja tak, måske hvis man kunne finde en pris, der var fornuftig, men igen, det er jo svært at vide, det kommer meget an på, hvor højt man rater Totti i den sportsledelse, og hvorvidt der overhovedet er noget om snakken. Ja. Men kan du prøve at forklare en lille bit smule om, hvad det er, du ser Brøndby har brug for på den her plads ved siden af Daniel Vass? Fordi noget, altså, jeg selv har kritiseret Mathias Greve for, det er, at der er ikke nok output, altså der er ikke nok, der er ikke nok assist, der er ikke nok mål. Kigger jeg på Totti i den her sæson for eksempel, så han scorede 2 mål og lavede 1 assist. Jeg ved også godt, at han spiller på et
i hvert fald på papiret dårligere fodboldhold også i tabellen, så det er jo selvfølgelig en faktor. Men altså, får man det fra Touchy, som du gerne vil have, men man får fra den marker, vi skal have til VAS? Altså igen, som type, ja. Og du, altså noget, som man ikke kan tage, især kan tage fra Touchy af, jamen det er jo, han har en vanvittig fysisk ramme. Altså, han er jo næsten 91 høj, og han er jo, altså jeg kan godt huske, da jeg var ude og dække lømpekampen sidste gang, når han går forbi en bagefter kampen. Han er stor. Og han er, han det som Brøndby har brug for, der skal man lidt hen i den, hvis man ser på den måde, som Brøndby ofte har spillet på, mod bolden for eksempel, hvis vi tager det definitivt først, jamen så har du haft, ofte har man jo presset i noget, der minder om en 5-2-3, hvor Valles er ligget på siden af, den, af en angriber, der ligesom har været sådan spearhead i det, og så har oftest har det været Kvistgaard, der så ligger på højre side, og så har det været Vas, og så har det været hans marker, der inde centralt skulle lukke de her huller, og det kræver så også bare en hel del arbejdspensum fra hans marker, især fordi Vas har mange kvaliteter, men han er jo ikke en meget mobil spiller. Det lyder, altså det er jo ikke fordi, at manden ikke kan løbe. Nej, men han er også 34, ikke? Og igen, han har nogle andre kvaliteter, så du skal have en derinde, som kan dække en enormt stort areal, og det er jo en type som Totti, hvor man siger, han kan godt, han har fysikken til det, han kan godt tage de defensive dueller, han kan godt tage og, ja, hvad skal man sige, være en væsentlig faktor, du skal jo ligge hele tiden i den rolle, og være, du skal med frem, og du skal med tilbage. Og der har du brug for en fysisk stærk spiller derinde, og det, i det aspekt, man skal se interessen for ham, plus at han så også, og det er jo så det, som du selv siger, at han spiller på et bundhold, eller nu siger bundhold, men hvor dårligt præsterende hold hen i efteråret, som det er kommet. Og der har det bare været der har skud generelt, helt generelt for Lønby været en mangelvare. Så altså, igen, der er jo ikke nogen garantier, men det er ikke der, jeg er bekymret. Han skal nok komme med i feltet, han skal nok komme op omkring feltet, det er ikke der, jeg sådan har den største bekymring lige nu. Og så er der noget, som jeg synes er nok sådan det største plus i bogen for mit vedkommende, udover at vi kan se, og vi kan høre på dig, Kasper, at han har nogle spillemæssige kvaliteter, som vil passe ind i Brøndby. Men nu undrede jeg mig lidt i sommer over indkøbet af Mateusz Kowalczyk af flere grunde. Blandt andet det her med en relativt høj transfersum, altså 10 millioner. Så skal han også ind og præstere, og så skal man sælge ham for rigtig mange penge, før det giver mening. Og han kom endda fra et lavere niveau, så man vidste godt, at han skulle omstille sig. Den her case, den kan jeg godt lide, fordi du har en spiller, han er kun 20 år gammel, han er dansk U21 landsholdsspiller, uanset hvad, kommer du ikke til at betale ret mange penge for ham, henter du ham til sommer, vil der selvfølgelig være et sign-on fee, henter du ham vinter, vil der være en begrænset transfersum til Lyngby, men på grund af den kontraktudløbet, vil de jo ikke kunne presse den så højt op. Så jeg synes bare, casen i den her, også økonomisk, er ret god, for Brøndby, og så er det jo så spørgsmålet, hvor efterlader det så Kowalczyk og Narte, og er han så, er Totti så profilen i min verden, så jeg, og det er ikke fordi, at jeg ikke kan lide Kowalczyk overhovedet ikke, men så hvis man vil hente en mere som en mere etableret profil, så begynder det i hvert fald at blive overbefolket, så hvis man henter Totti, så skal det også være fordi han skal, at man mener han er dygtig nok til at spille, og modsat Kowalczyk, så har Totti i hvert fald bevist, at på Superliga-niveau er han i hvert fald med. Så skal han selvfølgelig løfte sig, men jeg ser en ret interessant case her for Brøndby. Og jeg synes også, det er et... Jeg vil ikke gå så vidt, så jeg allerede nu kalder det for et problem, men jeg vil kalde det for en kortsigtet udfordring, hvis ikke Brøndby i løbet af foråret får gjort Kowalczyk klar til, og man vurderer, at han er klar til at skulle spille flere end... Ja, okay. Det er jo under 30 minutter, han har spillet. Det er jo begrænset. Det er jo ikke noget, man reelt kan lave en vurdering på. Og så begynder det at blive en udfordring. Jeg vil sige nu, med al den her snak omkring de unge spillere, og nu har vi bragt du selv også Nora Narti frem. Generelt, altså jeg ved godt, at Jesper Sørensen ikke lige frem, man kan beskylde ham for at have brugt unge spillere voldsomt meget. Det er Mathias Kvistgaard, der har taget langt størstedelen af de masterclass-minutter, der har været for Brøndby. Men hvis vi ser historisk på det, og det er ikke bare i Brøndby, men vi skal ikke længere end ind på Østerbro, som jo imod væk også har haft nogle gode hold gennem årene.
for at sige, prøv at de unge spillere får typisk etableret sig og får deres minutter omkring 18 års alderen. Det er begrænset mængde af spillere. Inden for de sidste 10 år har FCK haft, jeg tror de har haft 3 eller 4 spillere, som har fået debut under 18 år, som vel og mærke også har etableret sig reelt set. Og det vi snakker, jeg tror det var Darami i 19, og så var det Rooney Badachi, som jo vel og mærke, altså det er jo ikke, det er jo også unikke spillere på den konto. Min pointe er, at jeg er ikke bekymret lige nu, men jeg vil så også sige, at Brøndby og Jesper Sørensen, nu i og med at han står så med ansvaret som cheftræner, så er det klart, at de står med et ansvar nu for, at det er nu, fra nu af, as we speak, at de skal ind og have ligesom givet minutterne til de her unge spillere omkring 18-årsalderen. Der er en Nati, der er for nylig blevet 18 år. Du har en Clement Bischoff, som rammer 18 år her i december måned. Og for mig er det en skillevej. Det kommer nu her i, ikke efteråret, men i foråret, hvor man siger, at foråret, hvad bliver det? 15 kampe, tror jeg, det bliver til, eller sådan lignende. Der skal jeg se, at altså, hvis ikke man bruger Nati, hvis ikke man bruger Bischoff, og nej, det behøver ikke være for start, men det handler om de her 20 minutter, 25 minutter. Det er en indikator for det, og hvis ikke man gør det, så vil jeg sige, så synes jeg, det er fuldt berettiget, at man må kritisere på baggrund af, hvis man mener, at Nati og Bischoff havde været klar til det i modsat fald. Og det er derfor, jeg synes, at foråret for alvor er den ramme, hvor man siger, at det, der får vi se, hvor højt rater Brøndby i virkeligheden også, når Nati og Clement Bischoff. Lad os gå videre til næste emne på dagsordenen. For et par uger siden, der spurgte jeg dig, om du ikke kunne dykke lidt ned i Brøndbys dødbold, og det kom efter en hjemmekamp mod AGF, tror jeg, hvor jeg var mega frustreret over, og jeg synes, at vi slog den til forreste stolpe hver gang, og det blev mere og mere ufarligt, som tiden skred frem. Den største mulighed, den blev en kontra til AGF, nærmest en friløber, som jeg husker det. Så det var lidt på baggrund af frustration, men Kasper, du har jo siddet og set ufattelig mange hjørnespark de sidste par uger, så nu kan du rent faktisk tage mig med ind i Brøndbys dødboldmaskinrum. Og jeg bliver jo også nødt til, og nu ved jeg godt, det er et dårligt podcast at sige, men for dem, der ser med på YouTube, jamen, så sidder jeg jo med hvad bliver det, 5-6 sider, 4 sider, hvor med en 20 linjer for hver, hvor jeg jo har minutøst gået igennem alle Brøndbys hjørnespark. Og du har helt ret. Brøndby kan rigtig godt lide at sparke forreste stolpe. Det er det, man gør i, altså nu har jeg ikke sat procent, men sådan roughly, så lad os sige 80% af tilfældene, så er det forreste stolpe, man går efter. Og der er så en lille håndfuld af varianter, man arbejder ud med i de her dødbolde. Og hvis vi skal tage sådan det helt basale først, så er der er to sparker reelt set. Det er Daniel Vasse, det er Marko Djukovic. Jeg tror, Nikola Wallis har taget sådan et, du ved, hurtigt hjørne sidst i en kamp en gang, og Josip Radosevic har taget to hjørnespark ned i den retning, og Eftin tror jeg har taget det en. Men ellers er det er Djukovic, og det er bare Vas. Og oftest, så er det jo så også, som folk kan gætte sig til, venstrebenet, der skruer ind af, højrebenet skruer ud af. Den største variant tog man faktisk imod FCK, og det var faktisk også det, der fungerede bedst i den kamp, hvor de lige pludselig begyndte at sparke modsat, så de skruede ud af. Og det gav faktisk de bedste muligheder. Hvis vi skal tage igennem varianterne, som Brøndby de har praktiseret, så er der, jeg vil sige, de mest benyttede, det har været 4 forskellige varianter. Der har været den ene, hvor man har 3 mand ved pletten, og 3 mand i det lille felt. Så har du en, som, hvor du har alle mand i det lille felt, altså der, hvor man virkelig crowder keeperen og prøver at komme ind over der. Og så har du alle sammen ved straffesparkspletten. Og så har du den, som har været det suverænt mest benyttet, og det er den, som jeg kalder 1 plus 5. Det er stort set uden undtagelse Nikola Wallis, der på en eller anden, altså der er 5 mand, og det er stoppergruppen og angribere, de 2 angribere, og så er det, Wallis, der sådan, ja, på en eller anden måde positionerer sig væk fra den øvrige gruppe. Og jeg vil sige, det er ikke fordi, at Brøndby sådan ubetinget har meget succes. Men jeg vil så også sige, at jeg tror, jeg talte op til, det blev til 3,5 mål. Det ene, det kom lidt efter en afslutning og en afretning og noget. Men der har Brøndby haft scoret 4 mål i forbindelse med hjørnesparkene. Jeg synes, det er en fin nok variant, eller en fin nok resultat. Og som jeg sagde før, den her 1 plus 5, den er næsten halvdelen af tilfældene, der er det den. Og den største ellers, det er alle mand i det lille felt.
Og så er det kuriøst nok, så er det 3 ud af de 4 mål, de falder mod Randers. Så hvis vi kan få dem, hvis vi kan få dem igen, så vil jeg sige, så er det fint. Men jeg vil så også sige, det fortæller måske også lidt om, at den ene, det var den der kamp, hvor Brøndby vinder, hvad er det, 3-1, på Brøndby Stadion, hvor at hvis vi tager den ud og siger, okay, det er virkelig en outlier at lave 2 mål i forbindelse med Jørgens Bakke i én kamp, så er det en lille succesrate, så har man lavet 2 mål i de øvrige, nu skal jeg tænke mig om, nu kan jeg huske, hvad er det, 15 kampe, der er blevet spillet Superliga nu, eller 16. Så det er ikke fordi, det er voldsomt, produktion af, hvad hedder det, af mål. Man har, men hvad er det så? Undskyld, jeg bare kører. Ja, nej, bare... Jamen det var bare, jeg tænker, hvad er det, hvor er det, det går galt? Er det, altså når man ikke scorer, eller når vi ikke møder Randers, hvad er det så, der ikke fungerer? Er det sparkte, der er for ringe? Er det vores stopper og angriber, der taber duellerne, eller hvad er det? Altså der er jo det ved det med Jørgens Spark, det er jo en ekstrem lille succesrate med det, og jeg vil så også sige, at man har, altså hvis man, når jeg kigger igennem papirerne, og det ligesom begynder at sætte i system, så kunne jeg godt se, okay, man begyndte egentlig, man kørte det i serier, altså bogstaveligt talt, stort set en uge var en serie af udtryk. Man kan godt se, at de varierede det fra kamp til kamp, men der hvor der er, man begyndte ligesom at få flest, mest succes, det var faktisk her inden for de seneste 5 kampe, hvor man begyndte fast faktisk at gå til den her 1+5, som jeg kalder det. Den kører man ret kontinuerligt ind, og som har givet enten mål eller skud i, ja, hvad bliver det, 10 af de seneste, jeg tror det blev 16, hjørnespark bevares. Jeg tror det kun var et af dem, der var mål, men taget betragtning af, hvor sjældent der reelt set kommer en afslutning på et hjørnespark, så er det faktisk et meget fornuftigt resultat. Det har set bedre ud til sidst. Især da Brøndby faktisk begyndte at sparke den, som jeg sagde før, modsat ind, altså udadskruet ind, der blev den sværere, fordi målmændene begyndte at få udfordringer med at gå ud, fordi de blev lige pludselig lukket langt væk. Og mod FCK tror jeg, det var Jakob Rasmussen, som jeg lige husker det, som faktisk har et halvfornuftigt hovedstød, som det er ikke en stor chance, men det er en, hvor man siger, okay, var den gået ind, var det heller ikke fuldstændig på måden. Der er ikke nogen tvivl om, og det kan jeg jo se på sparkene, på dem, der løber hvorhen, at der er en helt klar plan med det, at man forsøger at trække modstanderen med til forreste stolpe, og så forsøger man at få den enten hættet mod mål direkte, eller også forsøger man at lokke den videre over til, hvad hedder det, snitten videre over i bagrummet til Nicolai Wallis, som typisk har et senere indløb. Og jeg tænker, altså, og det er fuldstændig frit for leveren, men jeg kan godt forestille mig, at man også har en stor tiltro til Nicolai Wallis, der ofte er god til at læse spillet i forhold til at basere sig. Jamen han har held til faktisk mange gange at løbe fri, og så er det godt være, at han ikke får bold, men han kommer faktisk i fri positioner. Så uden at være dødboldspecialister, så synes jeg trods alt, at hjørnesparkene faktisk er begyndt at blive bedre, der kommer mere produkt ud af det, og så kan man diskutere, altså, hvor ofte forventer man, at det skal give mål. Jamen altså, hjørnespark generelt giver ikke mål så statistisk set ofte, så jeg synes, det er okay, og trods alt kan man se, man kan jo se noget udvikling, og man kan se varianten, det vil sige, den her med, at man bare siger, spark den ind over, jamen den, altså, det er en skrøne, man kan tydeligt se, der er en helt klar plan med det. At den så ikke altid bliver eksekveret så godt, det er jo en blanding af, som du spurgte du før, med sparken. Jamen, altså, sådan er det jo. Du har et spark, that's it. Rammer du lidt halvskidt, jamen, så bliver den clearet, ikke? Så, ja. Glimrende. Lad os sige, det var hjørnespark-snakken, medmindre du har mere. Nej, det har jeg ikke nu. Så lad os kigge frem mod søndagens kamp mod Lyngby. De startede jo sæsonen som lyn og torden, og en del hen i efteråret lignede de et hold, der skulle spille med om de her pladser i top 6. Nu er de så blevet fanget lidt i det felt på den forkerte side af stregen, og det er vel et Lyngby-hold, vi på papiret skal slå på søndag også, selvom det er i Lyngby. Hvad ser du fra de kongeblå egentlig? Jeg ser det, som du selv siger det. Sådan set går det en gale vej på begge parametre for dem. De har
De har færre, de begynder at producere færre chancer. De har ikke, det var kun i starten af sæsonen, i de første 3-4 kampe, at de sådan havde en produktion, der var ligagennemsnit eller over. De sidste 10 runder, mere eller mindre, der har de ligget under, enten lige omkring eller under ligagennemsnittet. Og de sidste 5 kampe, der har man trillet ned omkring, ja, at man skaber chancer til sidste set at score et mål per kamp. Samtidig så har man også fået en dårlig defensiv. Man spiller til, i øjeblikket spiller man til at score et mål, og man spiller til at indkassere 2. Så det er sådan generelt set, så går det en forkerte vej. Og det er både det offensivt og defensivt. Lympe har ekstremt svært ved at skabe deres skud. De er et af få hold, der i snit har under 8 skud per kamp. Og altså, en ting er, at man ikke skaber at skuden ikke er, nu siger jeg, værdifuld nok, altså store nok chancer, hvis vi skal bruge sådan en klichéen term. Men problemet er også, når man så også har svært ved i det hele taget at skabe skuddene, jamen så scorer man slet ikke nogen mål, og så skal der heller ikke meget til den anden vej for at indkassere. Så selvom Brøndby også er begyndt at være lidt smule mere udfordret offensivt, så er det stadigvæk en kamp, hvor man siger, uanset hvad, så vil det være en skuffelse, hvis ikke Brøndby vinder den kamp. Hvem fra det her Lyngby-hold vil du tro står øverst på taktiktavlen, når Jesper Sørensen og trænerteamet de forbereder holdet på den her kamp? Det gør, jeg vil ikke sige så meget en spiller, det gør i høj grad mere, end at man skal være dygtig til at forsvare feltet. Fordi, og det, der kan man så sige, det passer meget ind i tråd med, at man har spiller med 3 stopper i Brøndby. Lyngby vil rigtig gerne slå indlæg, eller dødbolde med indlæg. Altså, de vil gerne have en ind i feltet, hvor at Gudjonsson er deres helt klare go-to guy. Ham, der suverænt har flest afslutninger i snit på kamp. Men han er også en type, som skal sættes op ind i boksen. Og hvis Brøndby enten kan forsvare boksen godt, eller simpelthen helt afholde Lympe fra at altså slå bolden derind, jamen så er Brøndby rigtig godt stykke med hen ad vejen. Det har ikke været det etablerede angrebsspil, som Lympe har været allerbedst i. Det har været det her, de her hurtige omstillinger, det har været de her indlæg af dødbolde, så Brøndby, det er helt klart et vigtigt element for Brøndby, de skal holde Lympe væk fra. Og nu talte du jo selv lidt tidligere om Radosevic og Greve. Hvem tror du får pladsen ved siden af Daniel Vaz i den her kamp? Altså igen, ud fra det præmis, at alle er fit, så vil jeg klart håbe på, at det var Greve, der tager den, fordi at Brøndby har brug for en boldspiller, eller en bedre boldspiller. Det, man skal huske i høj grad, det er den rolle, Radosevic har været bedt om at blive skubbet op, eller ikke er blevet bedt om, men er blevet skubbet op i. Jamen det er den her, hvor han ligesom rører op i det her højre halvrum, hvor du har Vallis lidt over til venstre. Og det går ud over Brøndbys spil ud til vingbakken, altså Kleiber i højre side, med Radosevic, der ikke er dygtig nok til at vende hurtigt med bolden, og forsyne ham, altså Kleiber, med boldene frem i banen, og det hæmmer og gør Brøndbys spil langsommere, hvis ikke de har en spiller ud mod højre, der kan forsyne Kleiber med de bolde, der skal til frem i banen, for at hollænderen han kan angribe og blive en trussel over højrekant, ellers så bliver det meget venstredrejet igen. Og så er der jo et spørgsmål, som jeg tror, vi også havde op at vende i sidste uge. Ohi eller Suzuki, hvad vil du gå med, hvis du var Jesper Sørensen i denne her kamp? Jeg vil stadigvæk være lojal, der er ikke noget her loyalitet i forhold til, hvis man skal vælge en, der er bedre og mere formstærk, men jeg vil stadigvæk gå med Ohi, og jeg vil stadig gå med ud for den præmis, at han er en dygtig afslutter i feltet, og Brøndby har brug for noget presence i feltet, og man skal ikke undervurdere Ohis evne til at linke op med sine medspillere. Til gengæld skal han så også banke ind i knolden, han skal ikke ud og løbe på siderne, han skal forholde sig inden centralt, hvor han er bedst, hvor han skuder bedst, han skal ikke ud og komme, have den der vanvittige venstre ving-position, han skal blive inde centralt og lade vingbakken om at åbne siderummet. Og så den sidste ting, jeg lige vil vende med dig, Kasper, det er, at Jakob Rasmussen har jo karantæne, kuriøst nok på grund af de 2 seneste advarsler, hvor den første skulle have været til Nikolaj Vallis, og den anden, hvor der var offside. Men han fik altså de 2 gule kort, og det betyder, at Jakob Rasmussen nu er også under karantæne i kampen mod Lyngby. Så
Hvad gør vi dernede med de tre midtstopper? Jeg tror, at man flytter til Kevin Tjenbud til venstre, og så tænker jeg, den oplagte mulighed vil være at tage Hækheim med igen på højre siden. Det vil så også blive en max-test af, jamen, hvor står Brøndby uden det her venstreben og opspil i bagkæden. Og det bliver også interessant for mig at se, hvorvidt at Lyngby har det inde i overvejelserne til, at de så vil begynde at presse faktisk spillet over mod venstre i stedet for at få kæmpe på den, den forkerte fod i opspillet. Men jeg tænker, at det er sådan, det bliver, fordi det giver ikke mening at sætte Lauritsen ind på siden. Det har Jesper Sørensen heller ikke ligefrem vist tidligere, han har gjort. Og at flytte Alves ud til en af siderne for at så sætte Lauritsen i midten, har jo heller ikke været den løsning, Jesper Sørensen har valgt, og ville også overraske mig alt det mente, at man gerne vil have den her mere spillende type inde centralt. Glimrende, Kasper. Nu er der ikke så meget tilbage for mig andet end at ønske dig en fantastisk tur til Dortmund. Tak, og så håber jeg at lande herhjemme i Danmark klar foran tv-skærmen lige præcis søndag kl. 18. Ja, og forhåbentlig til endnu en sejr til de gule. Den her gang den fra Brøndby, så vi spiller i gul i Lyngby, ja, de er blå. Så ja, 100% to gule hold, du skal hæppe på i den her weekend. Tak fordi du var med. Selv tak. Tak til vores partner Energihuset Danmark, og tak til vores anden partner, Formatbiograf Ballerup. Husk, Formatbiograf Ballerup, de har 50% på både, det hedder... Au, åbner det forkert her. Hold nu kæft. De har 50% fra fredag til søndag på både deres Fodbold Unlimited gul kort og Fodbold Unlimited gul og blå kort. Og der er så gode penge at spare. Gul kortet koster normalt 500, gul og blå kortet koster normalt 750. Så kan jeg i hvert fald regne ud, at det ene kort det er sat ned til 250 kr. Det er det med Premier League og Champions League, og gul og blå kortet det er det med Premier League, Champions League og Superliga. Det er sat ned til, hvad er det halve, 750? Det må være 375. Præcis. Lige præcis det, jeg ville have sagt. Men der er altså et godt tilbud der, så hop ind og køb dig sådan et kort, hvis du vil i biografen og se noget bold. Og så er vi tilbage i næste uge, Kasper. Vi lyttes ved og ses.